CrossFit, det er farligt, eller er det nu også det? I et kohortestudie fra Nadea i 2025, der fulgte man en flok atleter, der dyrkede CrossFit over en 9 måneders periode. Her fulgte man dem hver 14. dag, hvor man ligesom målte den her skadesrate. Den blev målt på 1000 træningstimer. Over den her 9 måneders periode, der fandt man, at ca. 25% af atleterne de oplevede en skade. Det svarer til ca. 2,04 timer per 1000 træningsenhed. Det ligger tilsvarende i andre litteratur omkring 3. Det vil sige, at det er altså ret lav skadesrate per 1000 træningsenhed, selvom det er forholdsvis mange, der bliver skadet. Der hvor de hyppigste skader ligger, det er skulder, lavlumbalt og knæ. Derudover så fandt man, at hvis du havde haft én skade, så sandsynligheden for at få en ny, den var omkring 3,92 gange større. Desuden fandt man også, at for hver time man trænede ekstra om ugen, der øgede man altså sin risiko for skader med op til 35%.